Hej igen, del 2, Holmeren 78. Som sagt har jeg fulgt en masse trader, som laver copy trading, og det er det drejer sig om. Det er copy trading det her, igennem de sidste mange år. Og der er nogen, der er rigtig gode, og der er nogen, der er rigtig dårlige. Og jeg har valgt en, som jeg har fulgt i de sidste 5 år, som leverer kontinuerligt rigtig gode resultater. Og det der, jeg kan give mine øjne, det er de har set og oplevet videre til jer. Og jeg vil mene, at det er det rigtige valg for enhver, der skal ind og lave copy trading, fordi at han har rigtig mange følgere på verdensplan. Og udover det, så har jeg selv set det med mine egne øjne. Så derfor så vil jeg kunne sige, at prøv det af der, og se om det er noget, som du synes, du vil følge. Det er i hvert fald det, jeg gør det næste år. For at komme i gang, så skal der være en investering. Den her investering, den vil være på 350 euro, pund eller dollar, valgfrit, svarende til cirka et par tusind kroner. Og de par tusind kroner skal man indbetale på den her børs for ligesom at kunne modtage signalerne. Og det er ikke noget med, at man ikke får signalerne bagefter, og det er et eller andet med, at de der penge de bare går i et sort hul. Det er ikke min oplevelse. Jeg har gjort det, og jeg har gjort det på alverdens forskellige trader, og har aldrig nogensinde oplevet noget i det henseende. Men traderen vil selvfølgelig gerne have noget, kapital, noget afkast for det, som han har siddet og brugt rigtig mange år på, og som han i teorien bare kunne holde for sig selv, men deler med dem, som er interesseret i det. Så derfor så er det ligesom forventningen til, at man kan komme ind og få signalerne sendt til sig selv. Grunden til, det er vigtigt at benytte den her børs, som han handler på, det er, at når man handler guld, som vil være det primære, vi kommer til at handle, så kan der være forskellige værdier på de forskellige børser. Og når man sætter værdierne, så sætter man med en lille marken, og der er det vigtigt, at den her marken er ikke en marken, man selv lige skal sidde og putte lidt ekstra på i forhold til sin stop loss, altså der man bliver stoppet ud af markedet, fordi der har man sagt, det er det maksimale, man vil tabe. Eller omvendt, hvis man skal tage profitten, at man desværre lige har en værdi, der er lidt for høj, så man ikke får profitten, og markedet så kører ned, inden man når at få taget sin profit, eller systemet tager profitten for en. Så det er klart min anbefaling. Man kan i teorien gøre, hvad man vil. Man kan indbetale de her penge, og så kommer man igennem sådan en kort test, hvor man skal køre nogle små handler igennem, for at de kan verificere, at ens konto er sat op rigtigt. Og så kan man faktisk trække pengene ud. Om der er så et lille tab på 10-20 euro, eller om der er en lille gevinst på 10-20 euro, eller pund, eller dollar ved det. Det er det eneste, der i teorien kan være. Så kan man selv trække dem ud, og så kan man i teorien handle på hvilken som helst børs, man har lyst til. Men problematikken ligger bare i, at du ikke får det optimale ud af det, og skal gøre en masse arbejde selv. Så det vil jeg ikke anbefale, men det er jo selvfølgelig op til dig. Det er jo du herre i eget hus i den her sammenhæng. Det der så sker, det er, at når man får adgang til de her signaler, og man har oprettet sig, så skal man ind og bruge, ikke selve børsens, men en specialiseret app, der hedder MetaTrader 4 eller 5. 4 for den, der bare skal have det helt simpelt, 5 for dem, som er avanceret, så jeg anbefaler selvfølgelig MetaTrader 4. Så når du modtager et signal, så går du hurtigt ind, og så taster du de værdier, som du har fået angivet inde i MetaTrader. Det skal jeg nok komme ind på og hjælpe, og alle mulige andre ting på et andet tidspunkt, ikke i videoen her. Og så er man egentlig i teorien meget kort version good to go. Der er en masse ting omkring det, men det er ikke det, som den her video skal handle om. Så det handler om, det er, har du lyst til at investere cirka et par tusind kroner i at få direkte adgang til de her signaler, som bliver sendt til dig, lige så snart der er et potentielt setup i markedet. Så synes jeg, du skal skrive hernede, eller sende mig en direkte besked, så vi kan få sat dig op og kan blive en del af den her rejse. Det er jo sådan set egentlig det, der ligger i del 2. Så har jeg en afsluttende del, som jeg vil kalde del 3. Så jeg håber, det har skabt en interesse, og jeg er selvfølgelig åben for at have en dialog, hvis der I har behov for noget mere sådan uddybende, som ikke er i videoen, hvis I har behov for et telefonopkald, hvis I vil have en besked eller andet, eller hvis I skriver noget i kommentarfeltet om, at I gerne vil have noget uddybet, så vil jeg selvfølgelig også gerne prøve at se, om jeg ikke kan indfri det ønske. Men ellers så er jeg åben, så enten skriv, ring eller gør noget andet. Tager jeg den ikke, så læg en besked, eller skriv en besked i forhold til det. Men alle dem, der er
interesseret og har lyst og forhåbentlig kan se potentiale i det her, de er meget velkomne. I del 3 så vil jeg fortælle, hvad det er, at jeg forventer, at det her afkast på cirka et par tusind kroner skal gå hen og blive for mit personlige vedkommende i løbet af et år. Håber at se dig i del 3.